Hej og velkommen. Vi skal se på, hvordan EasyIQ virker på en iPad. Vi har installeret EasyIQ heroppe, og måden vi gør det på er at gå ind i App Store og søge på EasyIQ, og der kan vi se, at programmet kommer frem her. Efter det er installeret, kan vi gå ind i det, og ved første login bliver man bedt om at logge ind med sit Unilogin og sin adgangskode. Vi har her som udgangspunkt vores drev og tilgang til Office 365. Hvis vi går ind på drevet her, kan vi se vores hjemmedrev, vores H-drev på computeren, afspejlet her. Hvis vi kigger på mappestrukturen her, kan vi se, at hvis vi klikker ind på vores hjemmedrev, der har vi alle vores mapper. Og hvis vi har brug for at redigere eller slette, så skal vi gøre brug af muligheden for at trykke op på dette ikon. Vi kan nu se, at vi har mulighed for at markere herude. Hvis jeg trykker her, så er der nede i bunden en mulighed for at slette, eller vi kan flytte, eller vi kan omdøbe den. Vi kan vælge at slette den her fil, og den vil blive slettet. Vi har også mulighed for at bruge Open Into-funktionen heroppe, hvor vi kan overføre billeder eller videoer fra vores iPad. Vi går op i vores kamerarulle, vi vælger et billede, og vi overfører det. Vi har nu overført det til vores EasyIQ og lukket op her. Hvis vi gerne vil overføre det videre til vores OneDrive for Business, skal vi gøre brug af muligheden for Open Into. Her, der kan vi gå ind i listen og vælge OneDrive for Business. Vi får det nu vist som et preview inde i OneDrive. Vi skal lægge mærke til, at vi har ikke uploadet det endnu, da vi kan se den her nede i bunden. Muligheden for at uploade det, vi trykker. Og vi venter et øjeblik. Vi får, at den er gennemført. Vi trykker OK, og vi trykker udført. Vi kan nu se som udgangspunkt, at vi er kommet over i vores OneDrive, og der har vi vores billede her, og det er blevet lagt ud i roden af vores mappestruktur.